Iets kuggen uit die fasse. Träumen vor. Oh, nachdem wie Keller waren, wir lieben. Oh, na, sei. Den jakke, den har jeg fundet i en genbrugsforretning i Aarhus, der hedder Kasse AK. Og jeg er jo vokset op med Gasolin, og Gasolins guitarist Frans Beckerli er mit stage persona forbillede. Og han var jo med uniformsjakker og fjer i håret og guldkæder og støvler og sådan noget der. Så det, den holder jeg fast i. Vi fordriver tiden i trods. Men du ved godt, det er tiden, der fordriver os.